Duften af fattigdom, am I right? Ah, jokes. Det er virkelig, det hedder vlog, gør det ikke det? Og så siger man blog. Jo, fordi det er en blog, men det er video. Ja, præcis. Ah. Jeg har aldrig forstået det. Big revelation fra my man Toby. Vlog. Vlog. Hvordan har du det med at være ulovlig flygtning? Det handler om at suffer for Christ. Godt tak, godt tak. Hvis vi rører i fængsel, så... Det er worth it. Så det er totalt worth. Ja, det er en oplevelse. Fængsel. Det er bare en oplevelse. Det er bra. Nå, brødder. Pasha. Nå, brødder. Ægte bror. Ægte. Så er vi ankommet i hvad der ligner et kongeligt værelse, som I kan se. Så er der de helt gode farver. Gul. Den helt gode gul yndlings. Rød nedenunder. Lilla, gråt, grønt. Klassiske blandinger. Klassisk. Det vil lige tænke, at jeg lige kan tage lidt rundt i at se, hvad det er, vi har at gøre med. Vi har 14 mennesker om et badeværelse. Det passer ikke. 14 mennesker om et bad. Så det bliver dejligt. Og det er specielt. Men lad os lige prøve at tage det step by step. Badeværelse nummer 1. Eller badeværelse med bad. Det er vores eneste bad. Det er faktisk pænt stort. Så jeg tror måske, hvis jeg er heldig. Så kan jeg lige pludselig stå herinde, uden at slå hovedet op i. Og jeg kan måske ikke få vand i håret også. Tall guy problem, am I right? Gutter og gutinder. Jeg glæder mig til at vlogge med jer. Vi skal have en fed tid her. Så håber jeg glæder jer til at følge med. Fedt, mand. Yes. Første dag på turen. Vi skal ud og besøge en masse gamle mennesker. Det bliver spændende. Ja. Yeah. Og jeg har Jonas Singmar ved siden af mig, som er min eneste roommate. Vi bor to drenge, og det var meget varmt i dag, og det var dejligt. Ja, det var ekstremt varmt. Det kunne noget. Det var virkelig lækkert, det var virkelig lækkert. Vi kører på nogle lidt hoppende veje. De betaler ikke så meget i skat, siger de. Så herover der er vejene rimelig bumpy. Det er også en del oplevelse. Det er ligesom at blive vugget som en baby. Ja. Så nu har vi lige besøgt en hel masse mennesker. Meget søde mennesker, gamle mennesker. Handicappede mennesker, alle mulige mennesker, og de var bare sindssygt glade for at se os, og det var sådan helt grineren at få lov til at, altså vi delte sådan en kage ud til dem, det var sådan nogle pakker med kiks, altså nogle der koster måske 10 kroner i Danmark, til alle sammen, og de blev bare sindssygt glade, og de var sådan helt, de var det bedste, de kom tilbage, og det var mega fedt, og jeg skulle spille en sang for dem, og det var, min guitar virkede slet ikke, og jeg kunne slet ikke få det til at fungere, så jeg endte med at synge a cappella, det var, jeg synes bare, det var sygt pinligt, men de synes bare, det var mega fedt. Det er vildt, hvordan man kan gøre godt for nogen, uden at de sådan, og man tror selv, at man bare gør ingenting, men det betyder bare så meget for dem. Så første stop, godt klaret. Sprællemændene lever, også i Rusland, eller Belarus. Det er 3 grader. Hvad? Minusgrader. Privyat. Minja Savut Niklas. Minja Savut Jonas Singer. Det er bra, Pashalovats. Gormel! Gormel, det lyder ligesom gargamel fra smølferne. Gargamel? Gargamel, det lyder som sådan noget yoghurt, man drikker. Ved du ikke, hvad jeg mener? Jo jo, men jeg kan bare lige til at tænke på det der smerter, der hedder bechamel. Nå ja, bechamel. Det er det, det minder mig om. Bechamelsovs. Nå ja, bechamelsovs. Kaksina. Det er det, der kommer i lasagne. Ikke det lasagne, jeg får vel. De koster nemlig kun 13 kroner i Faxa. Cheap in the freezer. Hvor seriøst ikke, der er bechamelsovs i. Det er meget for dyrt. Jeg ved ikke om der er rigtig ost på. Easy food for skinny legs. Min telefon røg ned igennem min kold i lommen. De her bukser, ikke også? Der er hul lige ind til dit, og der er hul i begge lommer. Kæmpe stort indkøbscenter. Vi skal ind og have food, fordi jeg er galotni. Så jeg skal ind og have essengevæsen. Jeg er galotni. Hej, ved du hvad det her er? Det er et kamera for unge mennesker. Ja, jeg ved godt, det er et kamera. Heidi, hun er old woman. Nej. Old hun er den ældste på holdet. Hun tror stadigvæk, at en god video, det er et diashow med billeder, hvor det fader ind, og så zoomer sådan ind på billedet, og zoomer ud på billedet, med musik i baggrunden. Det er også meget bedre at skrive på papir. Så kan man ligesom mærke og føle på ting. Boomer! Ung udenpå og gammel indeni. Wow, this is cool.
Vi er ude for at købe ind til nogle madposer, vi skal dele ud. Vi har Karil med os, og han fatter ikke så meget engelsk, og vi fatter ikke så meget russisk, men vi prøver at kommunikere, og det er rigtig sjovt. Det er rigtig godt, rigtig spars. Det er antlichna, som betyder rigtig godt på russisk. This man from Russia. Privet. Privet. Putin no no. Putin no no. Vladimir, my homie. Vladimir and me like this. Er du på? Jeg er på, okay. Lige nu, så er vi i gang med at stå og pakke alt det mad og alt det rengøringsmiddel, alt muligt, vi har købt til til de her madbokse, som vi skal ud og dele ud til folk, fattige folk, som ikke har så meget at gøre med. These bags are heavy. These. Oh. Too much for DP. 200 armbøjninger senere, og jeg kan stadig ikke bære en pose med madvarer. No photo. Vi taler igennem Google Oversæt. Så vi taler seriøst ind i telefonen, og så læser den anden der. Ja. Det er smart. Det er rimelig smart, man. Det er en top quality parking, det her. Good parking, good parking. Top, man. Getting a haircut. Yep. Local haircut. Yep. Cheap haircut. Cheap haircut. Free haircut.